Hvad gør man så lige? Nu ved du, at de skal ud og tisse. Måden, man gør det på, rent faktisk, det er, at når hunden så vågner, hvis det nu er, at den ligger og sover, så vågner den, og så i stedet for bare, så hen og løft hunden op, og jeg siger løft, fordi hvis du kalder på hunden der, hvis du bor i hus, og kalder på hunden der og åbner døren, så kommer hunden halvt hen til dig. Og så sætter den sig ned og tisser, fordi den skulle tisse. Og så fik I jo ikke succes. Så derfor siger jeg, gå hen og samle din hund op. Bær den. Og det kan du godt. Selv en Grand Noir og Banasene og alle de andre store hunde, dem kan du også godt bære, når de er 8 uger. Så det kan du godt. Det skal vi.